Vi har fået rigtig meget ud af det her. Jeg synes, at lærerne, der går her, og eleverne har været rigtig gode til at fortælle, hvordan det foregår herude. Det er ikke bare ind, høre om noget, og så nærmest føler, man bliver kastet ud, men at de også gerne vil have, at man prøver skolens miljø og se, hvordan det er. Når man læser dem, så kan det hurtigt blive lidt for sort og hvidt, og det er stadig nemmere at komme ud og snakke med nogen, som har oplevet det selv og har en anden forståelse for det. Det er en god måde at komme rundt, og der er mulighed for det, i stedet for at man kan gå rundt over det hele, i stedet for at det kun er én uddannelse, der har åbent. Det er meget smart. Glade studerende har vi kun mødt, så... Også det er meget overskueligt, det hele. Altså, du kan bare gå fra sted til sted. Jeg går på universitet lige nu og har været lidt i tvivl om, egentlig, om det var det rigtige og sådan noget. Så jeg var ude og høre lidt om et par andre uddannelser, og er nok blevet lidt mere klar i, hvad, om det, jeg er i nu, det er det rigtige eller ej. Vi har benyttet busser til U-Days. Vi har brugt 6A, fordi vi skulle ud og sige både uddannelse ude på Erhvervsakademiet og så her på VIA. Og derfor så var det en god mulighed bare lige at springe på en bus og få noget transport i den. Det er super fedt, at det er gratis, så det ikke bliver mere besværligt den vej, man også selv skal se ud og investere i busbilletter og sådan noget. Og også mad, så det er super dejligt.